kan du se filmen 9. april på DVD og digitalt. Hun bliver nok de første til at møde dem. Hun skal jo være de første. Jeg værner om de mænd, hvad jeg har. Jeg vil ikke sende at gemme dem væk, mens krigen fortsætter. 9. april. Den dag Danmark blev besat. Nu på DVD, Blu-ray og digitalt.